Med bring ej et bind, siger du til os piger, men bringer du også dit eget papir? Nu kommer min idé, her er din store afsløring. Gratis hygiejne til din verbale afføring. Gratis mundbind til disse dage, hvor du ikke kan holde dine ord tilbage. Du sviner mindre med disse tricks, og kan fokusere på din matador-mix.